Tusind tak for nomineringen, Agner. Jeg havde ikke lige planlagt mig det her, men det er okay. Altså, man må ikke bade alene. Heldigvis så er her mange. Jeg har også lige spist. Og min navle, den sidder bare ufattelig lavt i dag. Men det er okay. Jeg gør det. Så man skal jo heller ikke hoppe i, fordi der er lige en fynbo, der har brækket benet fire steder. Var det ikke sådan? Det tror jeg. Det skal man jo ikke gøre. Nej, nu blev det varmt. Okay, det er lidt koldt. Ja. Og så må jeg jo så give den videre. Og jeg nominerer Martin Ersted. Du kan bare give mig øllen i morgen. Lone Hørslev. Også. Og Frank Langmark. Ja, sådan. Der var den. Vi ses. Hej.